Hallo og velkommen tilbage på min kanal. Og hvis I ikke skulle vide, så har jeg været et smuttur i Berlin med min klasse. Der hele dag har vi været afsted. Så det har været mega fedt, og jeg har filmet vlogs, fordi at jeg tænkte, det gjorde jeg ikke, da vi var i Spanien. Eller det gjorde jeg, men jeg gjorde det ikke ordentligt og sådan noget. Så nu har jeg filmet vlogs i Berlin, og jeg håber, at I vil glæde jer til dem. Jeg ved ikke, om de er ikke blevet noget ekstraordinært, men de er blevet lavet, eller man kan kalde det, så håber, I vil glæde jer til det. For det kommer op her efter den her video, så kommer de sådan stille og roligt op, de her fire vlogs, jeg har lavet. Nok fem. Fire vlogs. Yes. Men når man også er i Berlin, så tager man jo ikke bare afsted uden at shoppe, eller hvad, gør man det? Det ved jeg ikke. Jeg gør i hvert fald ikke. Og derfor så er der også nogen, der spurgte, om jeg vil lave et haul, og jo, det vil jeg da gerne. Så det er det, der kommer til at ske i dag. Jeg kommer til at vise jer, hvad jeg har købt i Berlin, fordi det er bare det mest simple nogensinde, jeg har købt, så ja, skal ikke bare komme i gang. Første butik, jeg har været i, er Claire's, og det er sådan en butik med alle mulige mærkelige ideer. I kan se, hvad jeg har købt. Jeg var inde i et center, der hedder Mall of Berlin. Det var den sidste dag, jeg shoppede mest den sidste dag, fordi jeg ved ikke hvorfor. Jeg ved ikke. Det gjorde jeg bare. Men vi var inde i Mall of Berlin, og det kommer der også en blog om, hvor vi går rundt der en eller anden måde. Men ja. Og der var inde i Claire's, og inde i Claire's købte jeg nogle hårde ting. For det første er sådan nogle her scrunchies. De har sådan et blåt tema, hvor den ene er sådan blå, og så har den sådan nogle hvide blade-agtige blomster på sig. Jeg ved ikke, om I kan se, at den er blå. Hmm. Og så har jeg en anden en, som er sådan mørkeblå med hvide striber, og den matcher ind i min trøje, så det er ret sjovt. Yes. Man kan også bruge den som armbånd. Det ser bare lidt mærkeligt ud. Yeah! Og det sidste, jeg købte den ene klæde, det var en pakke med tre hårbånd, eller pandebånd, eller hvad jeg vil kalde dem. Det første pandebånd er bare helt plain hvid. Det næste pandebånd er helt plain gråt. Og det sidste pandebånd er sort. Det er det. Så var jeg i MAC, og i MAC købte jeg en concealer, som jeg hørte rigtig godt om. Hvis I skynder mig nu, så er det fordi mit kamera, det blinker rødt. Det er ikke så godt. Men inde i MAC, der købte jeg Pro Long Wear Concealeren, og den har jeg fået i NC20. Jeg fik hende der, den tyske dame. En i MAC til, at de finder ud af, hvilken farve der passer mig, og det var så NC20. Og I kan nok godt se, at jeg har været i gang med at bruge den, og har den også på i dag. Jeg vidste ikke, at mit øjenområde kunne blive så brightened up, bare ved hjælp af en lille concealer, så super glad for den her. Så har jeg været i Rossmann, hvis vi nu er i make-up, så skal vi tage det. Og jeg var også i DM, men der købte jeg sådan kun nogle servietter, og sådan var det ikke rigtig andet, var det det? Det var ikke. I don't know. No. Jeg har bare slået alt, hvad jeg har købt i DM og Rossmann sammen i en Rossmann-pose, så jeg håber, det er okay. Men inde i DM var det her. Ja, inde i DM, der købte jeg en Maybelline Fit Me Foundation, og jeg har den i et nummer mørkere lige nu, hvor den passer mig sådan virkelig godt om sommeren. Og nu går vi hen i de her lidt mere kolde måneder og blege måneder, hvor vi bliver lidt blege og hvide. Så er det godt med lidt lysere foundation, og den her den er så i nummer 105. Så har jeg købt et par ting fra det her mærke, der hedder Manhattan, og det har jeg rigtig gode erfaringer med, så det skulle jeg selvfølgelig have noget af. Den første ting, jeg har købt fra Manhattan, det er deres Good to Glow Highlighter, som er i farven Satin Sparkle. Yes. Så har jeg købt noget fra et andet mærke, som jeg har rigtig, rigtig gode erfaringer med også, og det er Essence. Og her har jeg købt deres All About Nudes Eyeshadow palette her. Og der er 8 farver i. Wow. 8 farver, og de fleste af dem er matte, men den er sindssygt, sindssygt flot, og jeg tænker, at det kan være en rigtig, rigtig flot hverdagspalette. Så hvis du nogensinde kommer forbi Essence, kig på den her. Den synes jeg er så god ud. Her har jeg købt noget andet fra Manhattan, det er deres Wake Up Concealer, og jeg har snakket om den også, men der købte jeg den i et nummer mørkere, for det var det ved at blive sommer, da jeg var dernede i Tyskland sidst. Så nu har jeg købt den i et nummer lysere, fordi igen, highlight under øjnene, og for det første så bliver vi også blege, men vi skal også have highlight under øjnene, så helt lys, det er perfekt. Det sidste, jeg har købt fra Manhattan, det er en øjenskygge, og den ser sådan her ud. Det er en lidt mystisk øjenskygge, ikke for at være mærkelig, men ja, det er det. Det er sådan en tofarvet øjenskygge, kan I nok godt se her. Den ene side er sådan meget flot lilla, og den anden side er sådan meget sådan peachy highlight farve. Den ser mega flot ud. Blander man de her to farver sammen, så får man den her skønhed at se. Og jeg tænker, at den var virkelig, virkelig flot her til efteråret. Det var faktisk derfor, jeg købte den. Det var fordi, jeg synes, den var flot. Og den er i farven Peach Party, så det giver lidt sådan, det giver lidt sig selv, der er en færdig farve her i. Så er jeg i en butik, der hedder Bershka, tror jeg, man udtaler det. Og der købte jeg en, hvad skal vi kalde den, kimono, cardigan, kind of thing, som har sådan noget her tribal mønster.
sindssygt lækker. Nothing there. Den er bare lidt, jeg ved ikke. Den er anderledes fra, hvad jeg normalt ville købe, så jeg sådan går ud af min comfort zone, som jeg sagde egentlig på et andet tidspunkt. Den har bare de her mega lækre store ærmer, og så er den sådan, hvad skal man kalde det? Altså, kender I tæpper hjemme ved jeres bedsteforældre? Der har de sådan noget her frunds, eller hvad det er. Det kender jeg i hvert fald, og det har den her så også, og det er sindssygt lækkert, og den er bare mega hyggelig, og jeg tænker, den bliver nice her til efteråret, fordi nu er jeg gået ind i. Men den kostede 30 euro, hvilket jeg synes er helt okay for sådan en lækker striksag. Den sidste butik, jeg var i, det var Primark. For selvfølgelig skal man være i Primark, hvis man er i Berlin. Altså, helt seriøst. Girl. Det var Primark, der lå på Alexanderplatz, og det var nok den mest kaotiske butik, jeg nogensinde har været inde i. Primark er en giga kaosbutik, men altså. Pretty nice tøj. Hvorfor har jeg altså ikke købt noget mere af det? Det må jeg så spørge mig selv om. Men lad mig bare vise jer, hvad jeg har købt. Inde i Primark har jeg købt to toilettasker. Den ene ser sådan her ud, og den anden ser sådan her ud. Whoops. Det var fordi, jeg manglede toilettasker for mig, så var de her mega nuttede, og der var mega god plads, og de var ikke særlig dyre. Og der er sådan en rigtig dejlig plads i den her. Det var mest pladsen og sådan en størrelsen, jeg faldt over på den her. Og så den anden, det var nok mest mønstret. Og så the fact, at det er faktisk en rigtig flot toilettaske også, og ja. De to tasker her er fra et undermærke, der hedder PS, inde i Primark, så det var mega nuttet. Jeg synes bare, det er mega nuttet navn alligevel. PS. What is happening? Hallo. Hallo, Troy. Arbejde med mig. Jeg gider dig ikke, hvis ikke du gider arbejde med mig, altså. Så jeg skal den turtleneck inde i Primark. Den sidste turtleneck, jeg købte. Det var også inde i Primark. Det var i London. Det var i december sidste år. Sindssygt lækker gråt stof, og så er den bare sådan virkelig blød og stretchy også. Og så har den lange ærmer, så det sidder ikke helt tight på ærmene. Det sidder sådan, så det går sådan lidt, hvad kalder man det? Det sidder og krøller lidt på armene på en eller anden mærkelig måde. Jeg elsker den her trøje virkelig højt, og den kostede ikke særlig meget. 8 euro, men gud, er ingenting. Så købte jeg nogle flere scrunchies, yay! Og de har faktisk nogenlunde samme farve som alt andet, jeg har købt, men altså whatever. Ingen en blå en, der er bare en sløjfe på den her, og så er der sådan nogle så er der sådan nogle hvide blomster, og den er super, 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 super flot. Og så er der bare en helt plain hvid sløjfe-ish ting. Det næste sidste, jeg har købt, er en pakke sokker. Faktisk noget, der hedder Snuggle Socks, og jeg kunne bare ikke stå for navnet. Prøv at høre, Snuggle Socks, det lyder mega nuttet. Jeg sidder faktisk i det ene par lige nu. Okay, de er ret beskidte. Men det er sådan nogle helt fantastisk bløde hyggestrømper. Og de havde bare sådan rimelig nuttet mønster, og de var mega bløde, og I needed them. Det sidste, jeg købte den i Primark, det var en natkjole, og der er en, der står breakfast in bed på. Den er mega, mega lang og dejlig og comfy, og yeah. Det var alt, jeg havde købt i Berlin. Jeg håber, I kunne lide videoen, og hvis I kunne, må I da meget gerne give den et like. Det ville betyde super meget for mig, og hvis I kan lide det her sted, jeg sidder, som er ret minimalistisk i forhold til hvor jeg har siddet nogle gange, så let me know in the comments, om jeg skal sidde her noget mere. Det vil ikke være noget problem. Jeg håber, I har det fantastisk, og vi ses igen i næste video. Adios!